folkens, og velkommen til den her video. Den hedder film. Den hedder... Du er... Hej, jeg vil have til den her video. Ham der skal ikke tage af. Han er sådan lidt skærling. Og der er en, der er pisse. Hej, jeg har stjålet Noras iPad. Jeg har mælk. Er det en ny mælk? Hvor meget koster den? Hey, du kan så ikke skyde mig. Jeg vil bare stemme på det gaming. Nej, det gider vi ikke. Hej og velkommen til den her video. Det var det helt rigtige. Det var det helt rigtige at stemme på.